Så er vi tilbage med en Fendt-presser og en Fendt-traktor, og det er den samme som, som den anden, min marker kører i. Og sådan kører man. Sådan kører jeg i hvert fald. Nej, jeg kører jo normalt. Hvad snakker du om? Har du da ikke set, når jeg kører rigtig og hygger mig i skolens traktor? Det sidder sådan her. Jeg er bedre til at køre majtasker. Ja, altid, hele tiden. Jo. Og undskyld. Det var så den største bås på de sidste 3 uger, jeg samlede sammen. Juhu! Det var bare mig, der er så heldig at få en ny Fendt-traktor. Hvad? Hvad sagde du derovre? Ja! Jeg troede, du var så klog! Som om ikke en skid, du gjorde. Nå, nu skal vi presse nogle baller. Ja, og jeg skal lige være med heromme bagved. Jeg har ikke glemt noget. Det er dig. Der tømmer du af. Og jeg kan køre sådan 75 km/t og køre pres. Ja, ikke? 40, 42, 50. Jeg kører presser. Nej, jeg er sgu ikke syg i hovedet. Det er presserne der. Nå, det er nummerplader. Det er jo vi ikke kører med. Det kører vi ikke med de her firma. Jeg giver dig svar på senere på det der.
Du kan næsten regne ud, hvad jeg vil sige. Jo. Og hver gang vi sætter sådan en stak, har vi 8 batter i. Hvad så? Nej. Nej. Nej, det tror jeg det ikke. Klar hvad? Jeg har lige taget en vurdering. Hvad? Fordi vi kan køre så stærkt med den her presser her, ikke? Og kører vi altså ikke med den her samler. Hvad vi gør? Vi har 2 handvogne. Og kører du i bidulfart? Nå nej, det kan du ikke engang. Fordi det skal være en til mandetun. Ja, det skal vi købe en frontlæsertraktor til dig. En frontlæsertraktor. Det er ligesom Dyson. Fordi gør vi det, at hvad hedder det? Nej, vi kan jo også godt køre og lave noget og gøre noget andet. Skal vi købe den originale Eisenballsvognsamler? Den her. Prøv at kigge. Til at køre de stak ude på markerne. Fordi køber jeg den lige om lidt. Har du fået flere penge? Det er vel et eller andet vi har fået, fordi jeg har fået 11.000 oveni. Nu kører jeg kun 25, hvorfor gør jeg det? Nå, det er lige meget. Hvad? Ja. Jeg starter med en ny en. Nej, men det er nok et eller andet. Nej.
Nå, jeg er færdig med at presse den her. Er du for helvede færdig med at høste dernede? Du skal bare sige til, når du fyldt, hvad er det, kornvognene. Kører du og høster stadig? Har du fyldt kornvognene? Nå. Når du har du fyldt noget op i kornvognene? Nå. Når du har fyldt... Det er nok bedre, at du sidder udenfra og kigger. Hvad er det? Du siger lige til, når du har fyldt kornvognene. Fordi hopper jeg bare over i den traktor og kører dem ned. Så de 2 kornvogne ned. Fordi jeg kan jo godt hoppe fra det her, kan man jo så sige. Ja. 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 Jo. Ja, men jeg vil hellere vente til det nye Farming Simulator 2017 kommer. Der kan vi jo så få 4 ind af. På det her. Ja, men problemet er, at får vi alle mulige andre ind og køre. Jeg er lige blevet færdig med at tage forpløjningerne. Hvad er det? På Dexter Hits nu kan du høre alle de største hits. Vi opdaterer playlisten med nye numre, og vi gør det hver uge. Tryk follow, så er du altid opdateret. Ja, men vi skal til begge to. Spring over. Okay, den her. Næste. Ja. Den kan jeg godt lide. Hey. Nej. Hold nu op. Hør, vælg nu bare en sang. Med Spotify Man skal jo også passe på at tænke for Premium meget, kan du jo. springe hver sang over når som helst. Også på mobilen. Men prøv at beherske dig lidt. Nå, det var det, jeg har aftalt. Ej, okay, den sang stopper jeg bare med at synge med på, ikke? Den kunne jeg have. Jeg tror, der bliver mange falder her. Nej, det er til kørende. Nej, men det er også derfor, jeg vi skal have handlen, før vi har kørt. For i min vurdering af, hvad er det, handlen. Dyrene skal jo have noget handel, jo. Som I kan jo se i videoen, nu kører vi jo faktisk på fuld højtryk med at presse hallen. Jo.
Og så køber vi den 16 spalvogn, opsamlervognen, til at køre i stak på. Og så hver gang vi har læset begge halvvogne, kører vi ned og læser dem af igen. Ja. Nå, jeg har en stor rive, hvis der. Nå, ja, men jeg har en stor rive hjemme på gården. Storrive. Kan du ikke se det storrive? Ja, men vi storriver først til allersidst, så. Nej, vi har jo ikke nogen traktor. Jamen, vi har jo ikke nogen traktor til at køre på storrive lige nu. Den står jo på kornvognene. Den skal jo ikke til at spænde af på hele tiden. Og du skal skynde dig lidt, hvis du skal nå at fylde dem op, fordi jeg kommer over på den mark, som du kører på bagefter. Og starter. Vi har en stor rive. Det er lige meget. Nej, vi skal ikke have nogen lille traktor. Vi skal have nogen store nogen. Jeg synes, det kan være lige meget. Fordi du kan jo bare se, jeg er snart halvvej på mark 6 jo. Hernede. Altså, jeg har også glemt nogle par totter, hist og pist, skal jeg sige. Hvad? Åh. Kommer du og vil forsøge en gang til og lover guld og grønne skove. Og hende Malene var bare en veninde, der manglede et sted at sove. Men nej, nu er det din tur til at være alene. Så er jeg halvvejs på mark 6. Ja, mangler du 27 af dem. Bare roligt, jeg siger ikke. Ja, det er jo en stor mark. 27 og 32, 33. Det er jo en stor mark, de 4 marker. Jeg sagde, når jeg er færdig her, så kommer jeg op til dig og presser. Jeg tog af den er på internettet nu. Så hvis du googler Ja, sammen med 22'eren. 22, 27, 32, 33. 22? Nej. Ej.
Ja. Og sidste gang du Altså, hvorfor har du ikke hældt noget sodavand op til mig? Fordi du har cola i din. Det har jeg da Du ikke. er vildt Populær. populær. Du har 4.000 4.000 venner. venner. Tusindvis, der følger dig. Ja, undskyld. Det havde jeg så ikke set. Alle kigger med, liker billeder du sender, og sender selv den anden vej. Du har Facebook og Snapchat og Twitter og stress, ja. Følger med, hvis man Ja, og det er så mig, der hedder Thomas. Skal siges. deler dig gerne, men viser kun et lag, så er der nogen, der kender dig. Men det er nede, hvis man ikke har en sjæl. Ja, det er ham, der kører mest rundt og spil 2, skal siges. I hvert fald ikke på arbejde, fordi der ligger du helt ude i grøften og helt over i modsat vejbane. Og det er da ikke noget med størrelsen at gøre. Det er noget. 53 tisser kan jeg Der er en vide, at jeg selfie kører på ordentligt. vej. Det er jo ikke noget med størrelsen, det er noget med gørelsen. Fiber og blinker, er konstant. Den lyser op i hovedet på dig. Er den for stor dernede, siden du slinger så meget? Hvad så? Ikke noget interessant. Alligevel skal de dele med dig. Men det er nede, hvis man ikke har en sjæl. Man siger jo mere man slinger, jo større er den. Og hvor fanden tror du, jeg kører og slinger så meget? Det er da fordi min pik er så stor. Hvad fanden? Ja, I kan høre, at vi tager lidt pis på hinanden, som sagt. Og nu er min marker rigtig travlt, fordi lige om lidt er jeg færdig. Jeg arbejder på højtryk, men det går hvide kraft ned på over det her. Jeg kører 25. Jeg kører kun 30 km i timen. Ja. Hurtigere. Ja, og så skal du lige trække 2 af. Sige, du kører faktisk kun 10. Og fordi speedometer lægger, når vi spiller multiplayer. Som sagt, han får rimelig travlt med at køre som halv map min marker der. Eller i hvert fald lige samle dem. Ja, ikke når vi samler dem. Så hvad hedder det? Samler vi dem et sted. Og det må godt være et sted, hvor det er lige på marken. Altså på denne mark. Så jeg vil lige gå ud og se, hvor mange rumper jeg mangler. Og jeg mangler et par stykker nu. Altså, jeg har bøvser sgu ikke. Jeg har bøvse 1. Det er for de sidste 3 uger. Vil du vide, hvad den smagte af? Hvad? Hvidløg. Ja, en dum tøs. Sådan en gider jeg sgu da godt af. En dum tøs. Altså. Nej. Hun er da for fed. Lille kæreste. Min værste. Hvad skrev hun? Spooky, nej. Ej.
Ja, okay. Hun bare skrev smukke nej, og så 20 minutter efter har hun så skrev sendt dit hjerte. Nå. Jeg fatter ikke noget af det. Hun har bare skrevet smukke nej. Nej, du skal være med at skrive til hende. Nå. Hvad med brændeovnen? Okay. Jeg kan ikke høre, hvad han siger. Og ved du, det er typisk venner. De kører ikke og passer deres job. Man kan lige så godt køre alene. Nej, det gjorde jeg i hvert fald ikke. Jeg har jo sådan en lille drøm om, det kan jo godt afsløre med det samme. Jeg vil faktisk være selvstændig, senere på når jeg når så langt i mit liv. Ved at starte min egen maskinestation her. Men det er jo kun en drømme, man har. Men det må man jo godt have. Det er i hvert fald ikke blive ulovligt nu af politiet. Det er i hvert fald ikke blive ulovligt at drømme endnu for lovgivningen. Jeg kommer lige om lidt. Jeg er færdig. Jeg fik den sgu nitro i røven. Prøv at se, jeg kan sangskuffe med 75 uden problemer. Jeg kan også sangskuffe her. Jeg købte noget ordentligt. Køb en stationær, der er aldrig problemer. Og vi kan jo se, hvornår vi indhenter mig-taskeren. Hvad? Jeg kører 25. Ej, jeg tager forpløjningen først. Og du vender i forpløjningen, hvis det er. Hvis du vender i forpløjningen, der ligger handballer. Så skubber du dem bare lige ud til kanten, så du kan komme forbi. Med skærebord, det må du godt. Fordi vi skal alligevel samle dem sammen jo. Jamen, kan du ikke lige skrive den på et papir? Ja, det kan du selvfølgelig også godt. Har du fyldt dit og vogn op? Ja, min sgu også. Wow, hallo? Jeg kan godt forstå, med den måde du kører på, rumperne ikke bliver liggende. Du skal holde stille, når til rumperne de bliver færdige. Jo. Kan du huske det? Hvis ikke du flytter den der mig-tasker der, kommer jeg op og skubber dig. Jo, ikke mig, der står og sprøjter maskinerne ind, jo. Nej, så fedt op med. Men dem her, der hører den her video her, er også den anden, som vi snakker med i.
Den skal I lige vende en halv omgang op i hovedet. Altså med at fedte maskiner i. Det var ikke sådan, det skete. Det gør du jo også. Du tænker på at køre alle folk ned, mand. Vil du fandme op? Nej. Men det gør det. Jeg kan passe på alle. Ja. Kører halvdelen af Fanefjord skolen ned. Hvorfor er der så traktorspor hen over deres fodboldbane og alt muligt? Jo, det var derfor, du var 5 minutter forsinket. Nej, du siger selv, at 5 minutter før tiden smadrede det hele, jo. Før tid, ja. Se. Virkelig gerne høre en bestemt. Før tid. Nej. Med Spotify Premium kan du afspille enhver sang, lige når du vil. Selv på mobilen. Ja, så han kan heller ikke finde ud af tiderne. Lyt on demand med Spotify Premium. Altså, jeg kørte hjem fra gården af, så jeg til, at man skulle han holde den næste gård senest som 5 minutter. Der holdt han der ikke. Det sagde du altså ikke, Thomas. Jo, jeg gjorde det. Han hørte det bare ikke. Nej, jeg sagde 5 minutter. Jo, jeg gjorde. Men du hørte det bare ikke, fordi du var gået op i traktoren. Jeg tror også, det var meget godt ikke, du havde taget vognen i dag. For jeg havde da kørt hele byen ned. Nej, du havde. Nej. Ja, sådan du kunne rigtig lege bulldozer. Nu kommer bulldozeren. Ja, det hørte jeg egentlig så godt. Det er god musik. Nej, jeg samler noget af halmer. bodega igen. Vi var unge, nu er vi blevet til mænd. Vi står tidligt op, og vi går tidligt i seng. Skal på job og hente pengene hjem. Kigger på min dreng, tiden flyver afsted. Nu tager han til fest, og jeg må ikke komme med. Hvis jeg kunne, ville jeg tage hele turen igen. Så må du skubbe den væk, som jeg sagde. Der var ingenting, der skulle få os til at gå i stå. Vi ville drik, det skulle være nu. Bestille vores shots. Søren han har vodka fjæs. Søren han har vodka fjæs. Nå, vi vil jo så sige tak for den her gang. Men nu kan I lige se, hvad noget udstyr vi kører med. Det kan I altid komme og sige, det er noget lort. Som sagt, jeg har sagt i de sidste par videoer, mit navn på Facebook, det er Thomas Cyril Meinersen. Men jeg sender det lige ud under den her video her også, så I kan skrive til mig. I hvert fald. Og så prøver vi at svare så hurtigt som vi kan. Og det kan man ikke se. Vi siger tak for denne gang, og mig-taskeren, som I kan se deroppe, han kører jo stadig. Men vi siger i hvert fald tak for denne gang her, og vi har nok fået presset omkring 100 baller i det hele. Ved at tro på de her 2 marker her.
Jeg siger tak for denne gang, og vi ses i næste video.